Jeg er Medina. På søndag er der 7 timers radiomarathon med min musik og med min historie på P7 Mix. Jeg svarer på alle jeres spørgsmål, og jeg mener virkelig alle spørgsmål, så skriv ind nu. P7 Mix Marathon og Medina med Mathias Buch Jensen og Erik Struve Hansen. Skriv dit spørgsmål til Medina på p7mix@dr.dk. Lyt med søndag fra kl. 10 på DAB+net.